polynomiet og dets koefficienter og dets graf. Og først her, der har vi et andengradspolynomium, eller det er forskriften for et andengradspolynomium. Og der siger vi, at a, eller der antager vi, at a, den må ikke være 0. Fordi hvis a er 0, så vil det ikke være et andengradspolynomium længere. Da, hvis vi sætter a ind her og ganger med x i anden, så giver det 0. Og så vil det altså kun stå bx plus c, som altså også kan skrives som ax plus b, og det vil sige, at det er en lineær funktion. Hvis a er større end 0, så vil det svare til, at på en parabel vil grenene vende opad, og det vil sige, at det er en glad smiley, kan man også huske det på. Hvis a det er mindre end 0, så vil det sige, at grenene på en parabel de vender nedad, og det vil være en sur smiley, som man kan se her. C det svarer til skæringspunktet på y-aksen. Koefficienten b den er så lidt mere kompliceret. Hvis b og a har samme fortegn, så vil grafen ligge på venstre side, som man kan se her med grafen q. Hvis b og a ikke har samme fortegn, så vil den ligge på højre side, som man også kan se på denne graf p. Og hvis b er lig med 0, så ligger toppunktet altså i y-aksen. Her har vi så vores udgangspunkt. Og vi kan jo genkende vores andengradsligning her, og den har vi så sat lig med 0. Jeg vil starte med at gange med 4a på begge sider af lighedstegnet. Der kommer til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4abx plus 4ac lig med. Og når du ganger 4a med 0, så bliver det jo selvfølgelig 0 igen. Så vil jeg lægge diskriminanten til på begge sider. Så vi kommer til at have 4a i anden, x i anden, plus 4abx plus 4ac. Og så lægger vi vores diskriminant til b i anden minus 4ac. Og den lægger vi så også til på den anden side. Så b i anden minus 4ac. Nu kan vi så se her, at det her led og det her led, det vil gå ud med hinanden. Så der vil komme til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus b i anden, lig med. Og nu skriver jeg diskriminanten, da det er det samme. Så bruger vi vores første kvadratsætning, som lyder, som vi gør det til at se sådan her. 2ax plus b i anden, lig med d. Og det kan vi også lige tjekke, om det er rigtigt. Vi kan sige 2 i anden, det vil give 4. A i anden, det har vi her. X i anden. Og så har vi vores b i anden. Og så har vi det samlede produkt. Og det er jo så lig med d. Vi har 3 tilfælde, når man snakker om d. Og det er, hvis d kan være hvis det er negativt, så er der ingen løsninger, og hvis det er positivt, så er der eller over 0, så er der, og altså dermed positivt, så er der 2 løsninger, og hvis det er lig med 0, så er der ingen løsninger. Det første, det vil jeg fortælle, er, at da kvadratet her ikke kan blive negativt, så er der ingen løsninger. Det vil vi så gerne bevise vores sætning. Det gør man ved, altså hvis det er positivt og over 0, så kommer der 2 løsninger ud af det. Det gør man ved, at man tager den her ligning, og trækker, og først vil vi gerne have tager vi kvadratruden på begge sider, så vi kan ophæve parentesen. Så der kommer til at stå 2ax plus b er lig med kvadratroden af d. Men der kommer også til at stå plus minus her, da hvis vi nu har et tal, for eksempel 16, så giver både 4 gange 4 16, men minus 4 gange minus 4 giver altså også 16.
Derefter så trækker vi b fra på begge sider. Så der kommer til at stå 2ax er lig med minus b plus minus kvadratroden af d. Derefter der vil vi godt have isoleret x, så derfor dividerer vi med 2a på begge sider af de her tegnet også. Så der står x er lig med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Her har vi altså bevist den her sætning, som vi har heroppe, at når d er over positivt, og så har den altså 2 løsninger, både plus og minus her. Som sagt, så findes der også et tilfælde, hvor at d er lig med 0, og derfor er der kun én løsning ved det. Det kan vi også bevise ved at sige, hvis vi nu har vores sætning, som hedder fra før, der hedder x er lig med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Så sætter vi 0 ind på d's plads, da vi jo siger, at d er lig med 0, så der står minus b plus minus kvadratroden af 0 divideret med 2a. Kvadratroden af 0, det giver 0. Derfor så vil det her led gå ud, og der vil komme til at stå x er lig med minus b divideret med 2a, og derfor er der altså kun én løsning. Sådan. Okay, så er vi nået til redegørelsen for faktoriseringen, når det er, du har fået oplyst rødderne. Og der bruger du jo den her, som er ligningen på faktoriseringen, når du kender rødderne. Så vil vi gerne vise et eksempel. Og der ved vi, at rod nummer 1 den er 5, rod nummer 2 er minus 1, og vi har fået videre, at a den er 3. Så skriver vi det først op, så vi sætter vores tal ind i ligningen. Sådan her. Og det bliver sådan her, fordi vi kan jo se, at det er minus. Så med plus 5, så vil det jo blive minus 5. Og med minus 1, så minus gange minus, det giver plus. Så derfor bliver det plus 1. Så først vil vi gange parenteserne med hinanden. Vi venter lige med 3-tallet. Så først så siger vi x gange x giver x i anden. Så siger vi x gange 1, det giver 1x. Så siger vi minus 5 gange x, det giver så minus 5x. Og så siger vi minus 5 gange 1, og det bliver jo så minus 5. Så vil vi lige reducere det. Så vi har stadig x i anden, men så kan vi tage de her sammen, og det bliver jo så minus 4x. Og så har vi stadig minus 5. Nu er vi så nået til, nu vil vi gange 3-tallet ind i vores parentes. Og det bliver jo så 3x i anden. 3 gange 4, det bliver 12 minus 12x. Og så har vi minus 15. Og så ved vi jo, at det her det er jo så a, og det her det er vores b, og det her det er så vores c. Så på den her måde har vi så fundet funktionen ud fra vores faktoriseringsformel.